Stephanie har lånt Michaels Bjørnborg, og det ser mega sjovt ud. Og ja, hold forfest. Nu skal du fylde den ud så. Du har fyldt den ud. Det ser meget godt ud, Steff. Du skal håbe. Føler du dig mandig? Du har klødt dig lidt i bulen. Det ryger på Facebook. Det ryger altså på Facebook. Vidste du den? Præstationsangst. Oh my god. Det ryger på Facebook. Hvor vi kan tænke.